vi står her. Så står vi her. Så kigger vi. Jo, du skal lige vente til der er sådan en bil. For helvede, når jeg siger det. Hold op, ellers så bliver vi rigtig uvenner, så kommer du ned i bilen. Du ligger stille nu, mens hun rider. Nu ligger du stille, når jeg siger det. Ellers så taber jeg det bare midt på gulvet, her på jorden. Kig lige, hvor dygtig hun er. Kan du se, hvor dygtig hun er? Så ride på Molina. Prøv at kigge.